Ikke lige gå ned og sige noget til ham. Han kunne fandme få noget tæsk. Ja, det. Ja, skal du have tæsk, eller hvad? Nej, tak. Ses om fem. Hævn er sød. Fanden godt, vi fik ham med nakken. Her er fem uger før, den bøsse. Ja, det er sat på plads. Fanden, der er du her. Fuck ja.